GOG TV præsenteres i samarbejde med Kildegård, kloakmester og entreprenør. I har sikret jer en semifinaleplads i årets herrehåndboldliga. Hvordan lyder det for dig? Det er vi glade for. Der er ikke så meget mere af det. Vi synes, vi har gjort det sådan ret solidt i de første tre kampe, og har heldigvis også sådan på det individuelle niveau fået løftet tingene stille og roligt. Så vi er fint på vej i semifinaleform og glæder os egentlig bare til det. Hvordan holder man fokus, når man er sikker? Ja, det er selvfølgelig en øvelse, men altså for vores vedkommende, så har vi jo sådan tabt rigtig mange, hvad skal man sige, værdifulde timer i løbet af året, fordi vi sådan har haft folk ude på skift. Så for os, der handler det rigtig meget om at bruge den tid, vi har nu, for vi heldigvis har 7-13 har folk klar til at få for, skal man sige, indhentet det tabte, og derfor har vi rigtig meget at gøre stadigvæk i forhold til at udvikle vores eget koncept i de næste par uger. Jamen, vores fokus er jo helt åbenlyst, som sagt, at få lagt på vores eget spil. Vi har masser af ting, vi ikke har nået i løbet af sæsonen, fordi vi har været lidt ramt, og det er vi heldigvis ikke nu. Så nu skal vi sådan lige have de sidste detaljer på plads, og igen sådan have hævet vores niveau i begge ender af banen, og mellem buerne også i øvrigt, så vi har masser at se. Sidst I mødte Skanderborg, der fandt I en god opskrift. Er det samme opskrift, der skal bruges denne gang? Ja, vi var i hvert fald rigtig dygtige, synes jeg, på buerne. Især vores forsvar, synes jeg, virkede på et rigtig godt niveau. Vi har selvfølgelig respekt for, at der også kan være nogle individuelle ting hos Skanderborg, som kommer til at være på et andet niveau på tirsdag. Men den del var vi godt tilfredse med. Til gengæld så var Skanderborg vores overlegne mellem buerne, og det skal vi sådan have minimeret det tab, eller i hvert fald eller måske omkøbe vinde, hvis vi skal have gode chancer for at vinde. Ja, jeg synes faktisk, Gisle hele sæsonen, når vi sådan har haft brug for ham, har været til rådighed og har spillet, hvad skal man sige, på et godt niveau i mange sammenhænge, og har jo vigtigst af alt mod til at spille, også når det bliver vigtigt. Det er en rigtig fin kvalitet at have. Så det er det ene del. Den anden del er jo, at der er nogle bestemte type forsvar, som passer rigtig godt til Gisle, og derfor for den nysgerrige tilskuer, vil det også være sådan, at Gisle i nogle sammenhæng kommer til at spille rigtig meget, og i andre sammenhæng kommer han måske ikke til at spille så meget, eller måske slet ikke. Men vi har stor tillid til, at når der er brug for Gisles kompetencer, så tør han, og det har han gjort rigtig godt.